det er nok rigtigt, vi er ikke eller hvad. Tjek mig nu! Sted. Tror du ikke, han crashede eller så? Ja, derinde, ja, derinde, ja, derinde. Ja, det. Det er lige meget, jo, han crashede, men det lige, nu tager vi den kraft, der er ikke for meget tilbage. Et overhøjde, så er det en tid, Jeg kommer, jeg går lidt tyt på det, men jeg går. Alle vagter ned på jer. Ej, I skal ind i starten, i stedet for en af jer løb i starten. Nej, vi er tre. Harmoni er nede. Jeg har Moni også, Et og et halvt. Fire kylling dør. Jeg lagde ud, GG. Nice. Kom. Hop ud, Pepsi. Hop ud, Iron også. Pepsi, kom væk. Ja, jeg prøver. Gutter, de løber. De tre andre løber også ud. Kom. Få nu Sifios. Det lægger så meget.